Jamen hej og velkommen. Mit navn er Ben, hvis I ikke i forvejen kender mig, som I nok gør måske. Og det her det er min lille søster, som hedder... Sandra. Og Sandra er... 12 år. Og Sandra kan lide... fodbold. Så har vi ligesom det hele på plads igen. I dag der laver vi et sister-tag, eller et sister-bror-tag, en af delene, who knows. Første spørgsmål er fra Maja Lund Larsen. Ved I, hvor meget lort en elefant laver i døgnet? Ja. Hvor meget lort laver en elefant i døgnet? Nej, det ved jeg ikke. Du ved det ikke. Jamen, det ved jeg. Og en elefant laver 20 kilo lort om dagen. Det er jo pis spændende, ikke altså? Det er fordi, du kunne ikke lide det før. Nej. Jo. Nej. Næste spørgsmål er fra Dicte Holm Mathisen. Hvad er det værste ved hinanden? At du hele tiden bliver skændt, og at du hele tiden bliver sår. Okay, så det værste ved Sandra, det er nok det der med, at hun hele tiden, lige meget hvornår det er på døgnet, så kommer mindst én gang om dagen, så kommer hun ned og spørger. Bak, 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 bak. Og så, altså, det er sådan nogle banker på, ikke også, fordi jeg lukker dør. Og så, så siger jeg ikke ja, fordi så ignorerer jeg hende. Og så siger hun, og så er jeg stadig like, I can't hear you. Og så er hun bare like. Og så til sidst så giver hun op med at sige. Og så siger hun bare, har du optaget i dag? Og så siger jeg, hvad ved? Gå ind og kig. Og så siger hun, har du optaget i dag? For du skal ikke lægge noget op med mig i. Og så siger jeg, det ved jeg ikke. Og så siger hun, nå. Og så går hun igen. Det er det værste sandt. Men det er godt, fordi så ser hun min video. Så spørger Kasper Ernsten Skov Vestermand, hvem er sejest? Hvem er sejest? Mm. Det er mig. Nej, det er mig. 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 Hvad skete det? Jeg ved ikke, hvad der skete der. Det var bare en anden, der gik spads med flip. Det var mig. Og Sandra mener det ene, fordi der er umiddelbart sej i hendes initialer. En kommentar med, hvem der er sejst. Alle der på Team Ben får gratis kage. Han lyver. Jeg lyver ikke. Alle der stemmer på mig, så er med i en ny video igen. Gratis kage eller ny video, come on. Ny video. Jeg giver gratis kage og en ny video. Næste spørgsmål er fra Lærke Lund Hansen. Spiller hun også, altså om Sandra spiller, og Sandra hun... er den mest hardcore gamer jeg kender. Hun laver ikke andet end at sidde og spille LOL og Call of Duty, og så sådan spiller lidt CSGO, og så sådan spiller hun vildt meget Minecraft. Hvad level er du egentlig i CSGO? Jeg spiller ikke noget alene, og slet ikke Minecraft, før jeg bliver helt vildt sygt. Så du er Silver 1? Yeah. Silver? Jeg har ikke engang en bruger. Eller en account. Du er Silver 1. Hun er Silver 1 i CSGO. Det... hvor skal man skyde folk hen? Jo. Se, hardcore gamer. Næste spørgsmål er fra Natasha Petersen. Hvem er ældst? Hvis I ikke har gættet det, så er jeg ældst. Og... hvorfor tror du, at I ikke havde gættet det? Det ved jeg ikke. Og Natasha Petersen, hun spørger også, ser du Bens videoer? Og ja, det gør jeg også, fordi... fordi hun skal holde øje med, om hun ikke selv er med. Og så spørger hun også, hvem er jeres yndlings-youtuber? Hvem er dine yndlings-youtuber? YouTuber. Flere. Det er bedre. Er det nu, du forventer, at jeg siger dig? Ja. Hvem er dine yndlings-youtuber? Sådan seriøst. Udover mig, fordi jeg er den bedste, synes du. Fordi jeg er størst fanboy. Fangirl. Jeg kan godt lide video Maria 01. Så kan jeg også godt lide Angie Bieber, som hedder Anna. Og så Julia Sofia og Christine Slot og Silla XFie. Jamen mine yndlings YouTuber, det er, dem tager vi hurtigt, fordi det er meget sjovere. Det er Emma Blackery, Athene Wins, Shane Dawson, Luke Cortford og Jason, aka V1I eller V2I. Men ham har der været lidt problemer med i øjeblik, så han er sådan lidt... han er lidt ude af skide, men det, hvis I følger med engelsk YouTube, så ved I, hvad han har været, så det er sådan mindre smart, men... han klatrer på ting, det er sejt. Thumbs up.
Så spørger Linnea Jensen, hvordan ser hinanden om 10 år? Og så skal vi så svare for hinanden. Så hvordan han ser mig, hvordan jeg ser ham. Jamen Sandra, hun er verdensberømt kirurg, som, hvad hedder den? Det var ikke det, jeg sagde før. Sandra, hun er verdensberømt kirurg, og så sidder hun sådan, så skærer hun i hunde. Ej, stop. For at redde deres Benjamin, liv. Stop. Stop med hvad? Det skal du ikke sige sådan noget lort, det gider ikke være. Og så spørger Linnea Jensen, hvordan ser jeg hinanden om 10 år? Det du har lige sagt spørgsmål. Du klæder mig. Så spørger Linnea Jensen, hvordan ser jeg hinanden om 10 år? Hvordan det tredje gang. Hold nu op, Benjamin. Så spørger Linnea Jensen. Fjerde gang. Hold nu op. Skal vi være på femte gang? Bare kom med femte gang. Spørg Linnea Jensen. Femte! Hold op! Hold nu op! Ej, Sandra hun vil gerne, hvad hedder det, være. Nej, så tager vi den lige Sandra, op. Sandra hun vil. Hold nu, så kan du ikke gøre noget, hva'? Jeg ser Sandra som verdensberømt fodboldspiller. Især nu vil gerne være verdensberømt fodboldspiller og sparke sin bold. Du vil gerne være en kvindelig Messi. De hvorfor? Fordi du er lav. Jeg får ellers altid lige høj. Af hvem? Af dværgene? Altså mine venner. De sagde lige. Det var virkelig bare sådan lidt. Næsten det samme. Okay. Det var vildt. Okay, jeg ser dig som... Undskyld. Jeg ser dig som sådan en, der sidder sådan på Eva Lone og Junior og spiser kinderæg. Og kinderæg. Og kinderæg. Og lidt flere kinderæg. Eller også er du en stor YouTuber. Who knows? Who knows? Så spørger Sebastian Dardel. Tre gode ting om dig, og tre gode ting om din søster. Kom med tre gode ting om mig. Jeg må få alt dit slik. Hun er kun min søster, fordi hun må få mit slik, åbenbart. Godt her. Og så er du sjov. Og mærkelig. Det er jeg. Jamen, mine tre gode ting om dig, det er, at du er sådan en drengepige. Sådan en drengepige, ved. Sådan en, der sparker altså bolde og banker drengen og løfter træer og andre drengepige-ting-agtige. Så du er sjov. Og så siger du ikke går med makeup. Men det skal man lige teste. Hvad lige? Au! Ej! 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 Ingen makeup. Ej, hvor er det klamt. Benjamin, din æb. Der er en æb. Der gik min søster. Nej, hvor ulækker. Du ser på dig. Ja, så kan den lære det. Okay, ad. Tusind tak, fordi I har givet sig med. Vi er virkelig glade for, at vi har underholdt jer forhåbentlig. Håber jeg ender det, vi har. Smid et like, hvis du kunne lide videoen. Det hjælper med at motivere mig til at fortsætte med at lave flere. Det er sjovt. Og ellers bare smid nogle kommentarer, hvad du synes om den her video. Eventuelt vælg som favorit. Eller... Gå ind og tjek mine andre videoer og klik subscribe. Hej! Hej! Så kan du gøre det der sejnede, du gerne vil. Hej! Hej! Hej!